Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med en super flot model foran mig. Det er en af Rowans designs, og den har nogle rigtig sjove teknikker. Noget af det, som går igennem på denne her flotte bluse, det er de her lange masker. Og så er det de her lange masker, der er snoet. Og dem vil jeg lige prøve at vise jer teknikken i. Jeg har lige startet et mini-strikketøj op her, hvor jeg bare lige har strikket en lille ret kant, sådan at jeg har noget at gå ud fra her og starte op med. En god fast kant. Og så starter vi nu med at prøve at lave de lange masker. Jeg strikker lige en ret. Og så skal jeg lave tre omslag. Så jeg fører højre pind bag ved tråden. 1, 2, 3 gange. Og så en ret. Og 1, 2, 3. Og en ret. 1, 2, 3. Og en ret. Og det gør jeg hele pinden ud. 1, 2, 3. Og en ret. Og så er jeg ved at være henne ved enden. Og der slutter jeg så af med en retmaske. 3 omslag. Og en ret. Sådan der. Så nu har jeg rigtig mange masker her på mit lille stykke. Så er jeg klar til at strikke tilbage. Nu strikker jeg tilbage med en vrang, men det kunne også være med en ret. Det er sådan lidt afhængigt af, hvad der står i mønstret. Så den maske, som er strikket her, den strikker jeg vrang. Og så lader jeg omslagene falde af pinden. Sådan der. Og så strikker jeg vrang. Og af med de næste omslag. Og vrang. Og så af med omslagene. Og det giver jo de her lange, meget løse masker. Og så fortsætter jeg pinden hen. Så fik vi lavet de lange masker. Jeg har lige strikket en glat pind herovre, for I kan se det. Man skal sådan lige trække dem ud. Så det var første omgang med lange masker. Så skal vi lave de snoede lange masker. Og der starter jeg op på fuldstændig samme måde som med de lange masker. Så vi tager en ret. Og 3 omslag med højre pind bag om tråden. Så helt ligesom før, strikker jeg nu denne her pind. Så er jeg klar til at strikke tilbage her over den pind, jeg har strikket med 1 ret og 3 omslag. Og det er så nu, vi skal lave de her vrid. Så jeg starter med at strikke en vrang. Og så tager jeg nu de 3 omslag ned. Flytter bare masken over på min højre pind. Det var 1 maske. Omslagene ned, 2 masker, omslagene ned, 3 masker, og omslagene ned, 4 masker, og omslagene ned, 5 masker. Og det er vigtigt, at man ser, at det er den strikkede maske, man flytter over. Så nu har jeg 5 masker af de lange masker her på min højre pind. Dem fører jeg tilbage på venstre pind. Sådan. Og så skal jeg nu strikke de 5 masker sammen ved at slå 5 nye masker op. Så jeg er klar til at fange de 5 masker med en drejet ret. Jeg stikker den ind her forfra og strikker ret igennem alle 5 masker ret. Og så skal jeg strikke en vrang, så jeg går bagom og henter tråden. Det var 2 masker og så en ret. Hele tiden skiftevis ret og vrang. 3 masker og så en vrang. 4 masker og så en ret. Så nu har jeg de 5 masker igen slået op, så jeg har det samme maskeantal, og så slipper jeg over, og så får den det her vrid. Så vi fortsætter her hen efter. Nu tager jeg omslaget af og flytter 1 maske over, omslaget af, og en maske mere over,
Og igen op til, at jeg har 5 masker. Og så har jeg nu 5 masker, som jeg fører tilbage på venstre pind. Sådan. Og så strikker jeg en drejet ret igennem alle 5 masker. Og en vrang. Og en ret. Og en vrang. Og en ret. Og så løfter jeg pinden. Sådan fortsætter jeg hele vejen hen. Så har jeg lige noget nu, der sådan ser lidt kludermutteragtigt ud. Nu strikker jeg en pin ret over alle masker. Eller som mønster skriver, hvad der ellers skal ske efterfølgende. Men det er jo de nye opslåede masker her, jeg strikker. Hele vejen hen. Og de her type mønstre er nogen, der virkelig kræver noget blocking eller presning efterfølgende, for at maskerne falder flot på plads. Da blusen her blev strikket, var det meget mere krympet sammen og kortere. Jeg strikker lige en vrangpind, så I ordentligt kan se, hvordan det falder på plads. Når man lige kan strække det lidt ud. Men det giver super gode effekter. Og en sjov form for strukturstrik. Så har vi lige en glat række her. Og så kan I se, at maskebilledet begynder at komme her med de de lange masker og de snoede lange masker. Og de skal sådan lige bearbejdes lidt for at falde ordentligt på plads. De her lange masker, de skal virkelig lige trækkes på plads. Men så får man et super fint maskebillede, som vi har her. Det kommer til at ligge så flot. Her er det i en tynd silk mohair. Kitsilk Haze, der laver de her fine spindelvævs strukturmønstre. Så det er bare at gribe pindene og prøve alle mulige forskellige strukturer af. Det er virkelig sjovt. Rigtig god fornøjelse.